Velkommen til Commendo AS. Commendo er en børsnoteret dansk virksomhed, startet i 2002 af Martin Sundahl. Martin, som i dag er administrerende direktør i firmaet, startede med en idé om at gøre IT-sikkerhed enklere for alle. Sammen med vennerne Sten og Chris fik han lanceret første produkt, som var en unik service, der effektivt beskytter mod virus i mail. Efter det første år scannede vi omkring 10.000 mails i døgnet, og knap 3 ud af 10 var spam. Til sammenligning scanner vi nu 200 millioner mails i døgnet, hvoraf 9 ud af 10 er spam. I dag er vi 100 medarbejdere, der servicerer kunder som Danmarks Radio, ATP, Lego, Velux, TDC, Bosch, DSB, Folketinget, Politiken, A+ og Totempo. Det er kunder som Lego og Danmarks Radio, vores sikkerhedsprodukter dagligt beskytter mod virus og spam. Men vi tilbyder også den mere direkte beskyttelse i form af backup af mails og data, samt løsninger, der advarer om sårbarheder og sikkerhedshuller. I Network tilbyder vi kunderne den bedste og hurtigste måde at forbinde sig til internettet på. Vi er klar over, at internetforbindelsen er sikkerhedskritisk i alle virksomheder. Derfor sætter vi en ære i at finde den bedste løsning til dem, som vi blandt andet har gjort for Saxo Bank. I Telekom er vi helt på forkant med den teknologiske udvikling inden for IP og mobiltelefoni. Vi kan rådgive, konfigurere, levere og opsætte telefonsystemer til virksomheder med 5 eller 5.000 ansatte, som vi for eksempel har opsat hos Totempo eller Paustian. Det er i vores supersikre datacenter, at hosting tilbyder vores kunder at placere eller få serviceret deres servere eller begge dele. Man kan også, som de fleste af vores kunder, stille alle sine servere ud til os, og på den måde sikre stabil drift og vedligeholdelse. Til alle vores produktområder og tilhørende services har vores tekniske afdeling opbygget et af de mest avancerede og driftsikre fibernetværker i Norden. Netværket består af 10 uafhængige gigabit-forbindelser og finder automatisk ud af, hvilke der skal bruges, for at kunden opnår den hurtigste forbindelse. Når kunderne ringer ind med spørgsmål, tager vores effektiv og meget kyndige supportafdeling rigtig godt imod dem. Faktisk så effektivt, at den gennemsnitlige køtid er et halvt minut, og så kyndigt, at 99% af alle supportmails bliver løst inden for et døgn. Vi arbejder med seriøse emner hver dag, men tror også på, at der skal være plads til at koble af. Omkring fodboldbordet er der ingen forskel på handyman og direktør, og pausen giver lige alle et frisk pust. Hver fredag morgen arrangerer vi indendørs fodbold, og dagligt sørger Lisbeth for, at vi får den lækre frokost, så der ikke mangler noget. Har du spørgsmål til nogle af vores services eller produkter, eller vil du høre mere om, hvordan det er at samarbejde med os, eller at arbejde hos os, er du velkommen til at ringe eller skrive til os. Vores kontaktdata står lige her.